Hej, Frederik her. Vi ved alle sammen, at jeg sidder på kontor, får vi nogle gange spændinger op i nakken, og vi får ondt i ryggen. Nu kommer jeg med nogle gode idéer til, hvorfor vi ligesom får de her problemer, når vi sidder ned. Ikke? En af grundene er jo selvfølgelig, at vi bliver meget, meget spændte her. Vi er meget foroverbøjet i vores holdning, og når vi sidder og skriver, så sidder vi og bliver rigtig, rigtig spændte her. Så der kommer nogle gode idéer til, hvordan vi ligesom kan komme ud over de ting. Nu skal vi prøve at kigge lidt på vores skuldre. Når vi sidder på skuldre og arbejder, så er det tit skuldrene, der ligesom bliver spændt rigtig, rigtig godt op. Så nu kommer der nogle små, nemme, korte øvelser, du kan sidde og lave på kontoret, for ligesom at løsne op dine skuldre. Du skal lave cirka 10 repetitioner af hver. Jeg laver et par stykker af dem. Men det du starter med, det er ligesom at køre til den ene side, til den anden side, til den ene side, til den anden side. Vær opmærksom på, at det godt knirker og brager lidt. Så sker der ikke noget ved, vi prøver ligesom at mobilisere tingene. Når du har gjort det, så drejer du til den ene side, kigger ned på den anden side. Igen. Cirka 10 repetitioner af hver. Når du har gjort det, så begynder du at tage hænderne op. Ligesom et lokomotiv, så kører du tilbage. Skulderen kan godt begynde at knirke og køre cirka 10 repetitioner her. Så kører du 10 repetitioner den anden vej. På den måde her. Og til sidst, så laver du nogle rotationer af kroppen. Kommer godt ud til den ene side. Roterer til den anden side. Det der er vigtigt, det er, at du ligesom kan mærke lidt op i skuldersystemet heroppe. Og køre en gang til. Og igen 10 repetitioner på hver side. På den måde løser du lidt op i dine skuldre. Prøv at gøre de ting her.